gerne forklare om potensfunktioner, og potensfunktioner har forskriften f af x er lig b gange x i a, og definitionen på en potensfunktion er, at y er lig et positivt tal, altså her i forskriften b, gange med x opløstet i en potens, som altså er a her i forskriften. Og vi ved, at det gælder for en potensfunktion, at x skal være større end 0, og a må ikke være 0, fordi hvis a var 0, så vil der stå x opløftet i 0, hvilket bare giver 1, fordi alt opløftet i 0 giver 1. Så vil der stå b gange 1, hvilket bare er b, og så vil vi lige pludselig få en konstant funktion, hvilket jo ikke er det, der betegner en potensfunktion. Vi ved også, at når vi har en potensfunktion, så gælder det, at når x vokser med en bestemt procentvis tilvækst, så vokser y med en anden procentvis tilvækst. Her har vi tegnet 3 mulige bud på en graf eller en potensfunktion, og her der er a mindre end 0, hvilket vil sige, at potensfunktionen er aftagende. Her er a et tal mellem 0 og 1, men altså ikke hverken 0 eller 1. Og her er a større end 1, og det vil sige, at når a er et positivt tal, så er grafen voksende, og når a er et negativt tal, så er grafen aftagende. Og b er altså funktionsværdien, når x er lig 1, så grafen går altså gennem punktet 1,b. Det kan vi bevise ved at sætte 1 ind på x's plads, hvor der så kommer til at stå b gange 1 i a, og 1 i a giver jo bare 1 gange a, hvilket bare er 1, og b gange 1 giver bare 1, så der kommer bare til at stå f af 1 er lig b. Og når vi ved det, så ved vi også, at definitionsmængden og værdimængden kommer til at være fra 0 til uendelig, hvor 0 ikke er med, og uendelig er heller ikke med. Og det er værdimængden også. Det vil altså sige, at definitionsmængden og værdimængden er det samme, fordi vi ved, at en potensfunktion aldrig skærer y-aksen, og den er altid over x-aksen. Nu når vi får det, så vil vi gerne bevise, at denne potensfunktion x i a, når x er større end 0, vil have den afledte funktion a gange x opløftet i a minus 1. For at finde ud af det, så skal vi lige starte med at omskrive det her udtryk. Det kan vi gøre, fordi vi ved, at når x er større end 0, så vil det gælde, at x er lig med det samme som Eulers tal opløftet i ln til x. Derfor skal vi så erstatte x med dette udtryk. Så vi ved, at x i a kan så blive til e opløftet i ln til x opløftet i a. Så kan vi omskrive det lidt ved hjælp af den potensregneregel, der siger, at a i ente i ærte kan man bare skrive som a i n gange ærte. Så det er det, vi gør her. Der ender det så med at stå e opløftet i a gange ln til x. Godt. Så kan vi så se, at den her funktion, her, det er en sammensat funktion, og i en sammensat funktion vil der være en indre og ydre funktion. Den ydre funktion vil ligesom være skallen af de to, og det kan vi se her, at det er e i x. Det kan vi også se, at jeg har skrevet op hernede, så der står altså ydre er lig med e i x. Vores indre vil så være der, hvor der vil være et x, og det kan vi se det her, som er det samme som her. Så vores indre funktion vil altså være a gange ln til x, og det har jeg også skrevet op her. Godt. Og det her det skal vi nemlig bruge, fordi når vi differentierer en sammensat funktion, så skal man starte med at differentiere den ydre og bagefter den indre. Så vi starter med at differentiere den ydre funktion, som er det her Eulers tal i x, og vi ved her, at e i x differentieret bare giver e i x. Så derfor så vil det her udtryk differentieret bare være det samme udtryk. Men vi skal også gange det ydre udtryk med den indre funktion. Altså den ydre funktion skal ganges med den indre funktion. Så derfor skal vi også differentiere den indre funktion for sig selv, så vi kan starte med at differentiere ln i x, og det ved vi er 1 over x. Og a vil forblive ganget på differentiationen af ln i x, fordi det er en konstant, der er ganget. Så det vil så blive omskrevet til dette udtryk. Men dette udtryk kan vi også lige forkorte en smule mere. Fordi a gange 1 over x, det kan vi nemlig forkortes ved hjælp af den Brøgger-regel til a over x. Fordi a gange 1 over x er det samme som a gange 1 over x, som så er det samme som a over x. Godt. Og
det her udtryk er så det samme, og det har vi set før, for det er nemlig det, vi ligesom omskrev x i a til. Så nu omskriver vi det tilbage, og siger ligesom, at det her udtryk kalder vi x i a i stedet. Så det er så blevet omskrevet, det her udtryk, til det her lavet, som er lidt forkortet og forsimplet. Men vi vil gerne forsimple det en smule mere, for vi vil nemlig gerne bytte om på vores x i a og vores a over x. Og det kan vi nemlig snit gøre. Igen med den her brøkregel, der siger, at a gange b divideret med c er det samme som a gange b divideret med c. Så vi kan bare gange vores x i a det op og gange det med a, og så kan vi hive vores a ned, for det vil stadig være gange på. Så det giver egentlig det samme. Det her udtryk kan vi også forkorte en lille smule mere, for der kan vi nemlig sige, at det her udtryk x i a divideret med x, og så har jeg skrevet i tal, fordi x er opløftet i første. Det kan vi omskrive ved hjælp af denne regel her, som så siger, at a opløftet i ærte divideret med a opløftet i s er det samme som bare at sige a opløftet i r minus s. Så derfor så tager vi det her et tal og minuser op på vores a. Og så kan vi omskrive hele udtrykket til det, vi skal have det til at være, som er f mærke er lige med a gange x opløftet i a minus 1. Og derfor så har vi altså bevist, at det her er den afledte funktion af x i a.